Det første, jeg gør om morgenen, det er at drikke kaffe, så jeg kan vågne ordentligt i hovedet, inden jeg skal starte dagen. På en trist mandag, så kan det gøre mig glad at være sammen med min mand. Det kan være noget, han siger, eller at vi går en tur sammen, eller han køber mad med hjem, eller giver nogle blomster, eller sådan noget. Min guilty pleasure er Ben & Jerry's Peanut Butter Cup. Jeg slapper bedst af med takeaway mad på min sofa. Sammen med en god film eller en god tv-serie, det kan jeg rigtig godt lide. Mm. Ja.